I serien Din Stemme, som optakt til lokalvalget den 16. november, er Lego Syd nået frem til det 16. afsnit. I valgkampstudiet, der er placeret på Kunstmuseum Panbo i skellet mellem Åbenrå og Røde Kro, er der fire politikere fra en og samme kommune, nemlig Åbenrå Kommune, der kæmper om vælgernes kryds. De fire er Thomas Andresen fra Venstre, Erik Uldal Hansen fra Socialdemokratiet, Jan Riber Jacobsen fra Konservative Folkeparti og Michael Christiansen fra Socialistisk Folkeparti. Det kunne sydverden er som altid Poul Erik Thomsen. Vi bringer nu en helt ekstraordinær udsendelse for at meddele, at DK Syd søger nye unge journalisttalenter til oprustning. Det fremgår af en pressemeddelelse, hvor DK Syd uddyber, at man som journalist på TV-redaktionen får helt unikke oplevelser og kommer med bag kulisserne, når f.eks. Sønderborg Hus og mejeriet slår dørene op til fest, eller når kanalen skal have kommentarer fra politikere som Margrethe Vestager og Kristin Jensen. Vi stiller nu om til vores proaktive, frivillige journalist, Signe Svane Kryer, som er med live fra Rådhuspladsen i Sønderborg. Signe Svane Kryer, hvorfor har du valgt at være proaktiv frivillig hos DK Syd? Jeg er proaktiv frivillig hos DK Syd, fordi jeg har planer om at søge ind på medievidenskab til sommer. Og DK Syd giver mig mulighed for at prøve kræfter med mediebranchen. Og derudover så har vi det rigtig sjovt samtidig, og jeg får en masse erfaringer og gode oplevelser. Og tak til mig. Hvis du har en journalist i maven, der venter på at komme ud, eller hvis du vil forsøge dig med mediebranchen, så er dette chancen for dig. Du bliver en del af et socialt, engageret, professionelt og loyalt hold, hvor vi alle løfter i flok, og du får professionel sparring og chancen for at komme på regionalt og landsdækkende tv. Kunne du tænke dig at høre mere, så kontakt DK Syd igennem vores hjemmeside dksyd.dk eller kig ind forbi redaktionen på Store Rådhusgade 9A, afslutter DK Syd i deres pressemeddelelse.